Hej venner. Velkommen til en dag i mit liv. Det her, det tænker jeg bliver en blog, hvor jeg tager jer lidt med på min dag. I dag er det tirsdag den 2. januar, og klokken den er 12:25 nu. Jeg er lige kommet hjem fra arbejde. Jeg skulle lige hjem og spise lidt. Da vi ikke kunne spise på vores arbejde, jeg ved ikke lige hvorfor, men det kunne vi ikke, så jeg er hjemme lige nu og slapper af. Og ligger inde i min seng. Og venter på, at jeg skal på arbejde igen. Og her klokken 1, der har jeg lige telefonmøde med en. Jeg lige skal have nogle ting på plads. Og så havde jeg også lidt møde her i morges. Så ja, men jeg ved faktisk ikke, hvad den her dag bringer. Og hvad der kommer til at ske i dag. Så derfor tænkte jeg, at jeg vil filme lidt og tage jer med, så vi i hvert fald sammen kan opleve og se, hvad dagen den bringer. Fordi 2024, det er lidt vildt at tænke på, synes jeg. Så velkommen til bloggen. Hej venner, så kom jeg ind hjem fra arbejde igen. Jeg var afsted igen og fik lige klart mine møder, og jeg havde lige et par stykker, jeg skulle. Og da jeg kom over på landbrug, fandt jeg faktisk ud af, at jeg havde efterspurgt nogle evidere, da jeg flyttede herfra i 18, hvor de var blevet af. Jeg har fået halvdelen af dem tilbage. Jeg fandt halvdelen af dem over i vores hal, og halvdelen af dem er tilbage, hvor de hører til. Så nu er klokken faktisk ved at være de 16, og jeg har lige fået noget PN. Men nu vil jeg lægge mig her og slappe af og koble fuldstændig fra. Igen, min ene medbeboer vækker mig igen her til morgen, så jeg er rigtig, rigtig bombetræt. Ellers så må vi se, hvad det her resten af dagen bringer, hvis jeg husker at få optaget. Og opdateret jer. Ja, undskyld, jeg er så træt i mit hoved. Hej venner, velkommen tilbage. Her er en ny opdatering. Klokken den er 17:35, og jeg skal lige om lidt ned og spise aftensmad. Vi skal have frikadeller med sovs og det hele mod vikken. Men jeg har skrevet ind på min fællesskabsside, hvor jeg har spurgt om nogle idéer til eksempelvis, hvilke butikker jeg skal begynde at prøve at gå i kun en hel måned. Eksempelvis kun Bilka, måske kun Føtex. Der er også en, der har skrevet Bilka. Men Bilka, det kan faktisk ikke, fordi det ligger længere væk. Så hvis I kan finde butikker i Maribo, i Nykøbing, og Rødby, men mest i Nykøbing, fordi så hver gang jeg har 3 timer, så kan jeg tage nogle af de butikker, og 2 timer, så kan jeg tage til Nakskov. Så hvis du har nogle idéer, må du meget gerne komme med dem. Så ja, men det jeg vil med det her, er at jeg har så har jeg fået skrevet, der er en, der har skrevet, hvornår jeg skal sende. Jeg spurgte, hvornår inde på den her fællesside, hvornår jeg skulle sende live. Der er der i hvert fald en, der skriver, tænker, at det kunne være fint om fredagen eller i weekenden for 20, så er der flest hjemme og vil se live. Jeg vil gerne høre, hvordan nogle emner om, som om, hvordan du har det, og hvordan dine fremtidsplaner er. Hvordan du har det, og hvad dine fremtidsplaner, hvad dine fremtidsplaner er, og hvad det er, der gør dig så glad. Hvordan dit humør i disse mørke tider og kolde måneder er. Det tænker jeg faktisk, at jeg vil svare på nu, hvis jeg kan nå det. Det håber jeg kan. Men grunden til, at jeg er så glad, er selvfølgelig også, fordi jeg har min rigtig dejlige kæreste. Jeg skriver og ringer med rigtig tit, når jeg lige husker det. Men så er det også, at jeg gør egentlig, hvad jeg føler for. Dig gør mig glad. Det er måske at prioritere sundhed. At jeg prioriterer at spise salat. At jeg prioriterer at bevæge mig. At jeg prioriterer at koble fra. Og høre noget musik, som egentlig gør mig glad. Gør noget med mit liv, der egentlig gør mig glad. Og så prioriterer de ting, jeg ved, der giver mig energi. Og ikke træpper mig ned i energi og gør mig sådan
Jeg snakkede jo tidligere om de der DVD'er, jeg har fået over for mit arbejde. Og se dem igen og vide, at de DVD'er har jeg fået tilbage. Det er sådan, hvor jeg står helt jublende i mine hænder og var ved at græde af glæde. Altså, selv mine ansatte, de kunne se på mig, hvor glad jeg var og lettet over, at jeg fandt noget, jeg elskede. Og kan sidde og hygge mig med, for det er noget, jeg har samlet rigtig lang tid. Og det er noget af det, fordi jeg var barn. Sætte rigtig mange gode minder, og mange ser jeg rigtig glad for at se. Så det er rigtig små ting, der gør glade. Og det er det, der er min idé. Det er at find de ting i livet, der gør dig glad. Og brug dem til, når du har det svært. Jeg hører musik næsten hele tiden. Og 24/7 hører næsten musik. Eller det kan være, at jeg sætter mig en god film på. Eller ser en god Netflix-serie. Eller gør noget lignende. Gør noget godt for mig selv. Ligger ansigtsmask. Jeg går i bad. Prioriterer afslapning. Og kobler fra, når dagene hernede kan være hårde. Og så filmer jeg faktisk for det meste, når jeg er i humør til det. Og er glad. Så det er egentlig derfor, jeg holder min dag så optimistisk og meget så glad. Det er, at jeg bruger mit liv med ting, der gør mig glad. Og selvfølgelig kan jeg også have nederen dage, men hovedsagen er, at selv når jeg har dårlige dage, hører jeg musik. Jeg har for mange playlister inde på min Spotify, hvor jeg simpelthen laver ind, når jeg er ked af det, sur, glad, festhumør. Jeg hører forskellige. Det var lige folk, der kom og sagde, at der var mad. Men hovedsagen er, at jeg laver forskellige playlister inde på Spotify. Og det kan du også gøre. Med noget musik, hvor du bare tænker, det her, det kan jeg køre i hovedet. Og det bliver jeg glad af. Find noget musik, enten på Spotify eller YouTube. Hvor du simpelthen finder noget, der gør din dag glad. Selv når tingene, de kan være rigtig svære, så find noget, der gør din dag berigende. Gør noget godt. Gå en tur, hvis du har mulighed for det. Eller kig på nettet, om der er noget, du kunne ønske dig. Gå ind og bare kig på eksempelvis Zalando, About You. Eller gå en tur i normal. Eller find noget på nettet, du kunne tænke dig, og så måske spare op. Køb eller gør noget godt for dig selv ved at købe, når du kan lide. Eller tag en dag, hvor du slapper fuldstændig af. Ligger en ansigtsmask. Og hører noget musik og kobler fra, eller læs en god bog. Jeg er i gang med at læse en bog, og det er den bog, jeg snakker om tit. Jeg aldrig er kommet længere med. Og jeg er ikke engang kommet længere med min oprydning af mit tøj i skab og rydde ud i det. Men jeg har også taget mig senere i dag at lægge mig og se videre på den program på min computer med politiet. Ind på de skubber, jeg vil se. Og ellers så vil jeg læse min bog her senere og hygge mig med det. Jeg ved godt, at jeg ikke altid skriver titler på videoerne korrekt. 1. Der er det svært at finde på titler. 2. Da jeg er ordblind, så jeg skriver det, som jeg kan. Og jeg skriver det så godt, jeg kan. Og jeg hader lidt, når folk siger, hvad er det for en test? Eller hvad er det? Og jeg ligesom prøver at forklare dem, at jeg er ikke så god til det, da jeg er ordblind. Men ja, jeg kan se klokken er mange, og jeg er røvsulten. Så jeg spænder ned og spiser. Og så må vi se, hvad ellers den her video den bringer, for jeg har meget mere at fortælle jer om. Hvordan mit humør kan være så højt. Eksempelvis, hvordan min energi og mit glæde kan være så højt i det kolde vejr og i den her måned. Og hvad mine fremtidsplaner er. Og hvad der generelt sådan sker i mit liv. Hør I meget mere om. Hvis ikke i dag, så i morgen. For jeg har også lige andre ting, jeg skal lave. Men nu er jeg først og fremmest spændt ned og spise. Jeg skal også redigere den her video. Og ryge op på mit værelse, så I kan høre. Planen er lang. Jeg skal også i bad. Det skal jeg også huske. Men nu må vi se, hvad jeg kan nå. Og så er det en ny dag i morgen, hvor der er arbejde. Og hvordan jeg ellers kan være så glad. Det kan jeg, fordi at jeg har min form for ADHD. Den giver mig rigtig meget energi. Og så er der nogle dage, hvor det er rigtig svært for mig at være mig.
Så jeg prøver at finde de små ting i min hverdag, der kan gøre mig glad. Eksempelvis i år kommer der til at ske, at jeg skal i retten. Jeg ved bare ikke, hvornår endnu i retten. Og hvad der kommer til at ske i retten, ved jeg ikke, om jeg nogensinde fortæller jer. og så skal jeg til handleplansmøde i maj, april, tror jeg. Jeg er ikke sikker. Hvor vi stadig arbejder på, at jeg skal på åben. Så forhåbentlig kommer det her 2024 til at være et rigtig, rigtig, rigtig godt år for mig. Indtil da, i går var lidt hård, da vi alle var trætte efter nytårsaften. Som den video, jeg lagde op i går. Jeg tænker at linke den op i den her video. Læg den der. Men jeg fandt også min DVD i dag over på arbejde, som jeg snakkede om tidligere, da jeg kom hjem. Det gør mig også glad at finde små ting, der gør mig glad. Det er de små ting i livet, vi skal sætte pris på. Det er de små ting i livet, der gør os glade. Og især husk dem, vi har omkring os. Sige, vi elsker dem. For en eller anden dag er de her måske ikke mere. Men ros dem, vi kan. Og elsk lige så meget, vi kan. Dem, vi elsker. Men husk at fortælle dem, at du elsker dem og holder af dem. Det bedste, jeg kan lide, det, der gør mig allermest glad, det er ikke at få så mange gaver, men det er at gøre andre og se andre få gaver. Når jeg ved, jeg kender dem, når jeg kender dem og finder noget på dem, der passer specielt til dem. Sådan noget kan gøre mig glad. Så ja, men det var i hvert fald lige hurtigt en opdatering her på, hvad der gør mig glad, og hvad der kommer til at ske fremadrettet i fremtiden, og hvad jeg kan gøre. Det næste, jeg ikke har svaret på, er, hvordan jeg kan holde humøret op, når det er så mørkt og lyst, eller så mørkt og koldt. Det kan jeg igen med musik. Jeg sætter enten en god julefilm på, eller julemusik, eller ser noget på Netflix. Ser noget, der interesserer mig. Det kan være kongehus, det kan være politiet. Og hører musik. Gør ting for mig, der gør mig glad. Og giver mig lidt energi, og giver mig noget overskud. Det er det. Man skal finde de små ting, der giver en energi og overskud. For det her giver mig energi og overskud. Det er også derfor, jeg elsker at lave YouTube indtil videre. Og lige indtil videre har jeg ingen planer om at stoppe. Så ja. Det var i hvert fald lige hurtigt afslutningen. På de her 3-4 snakvideoer, jeg lige har sat ind efter hinanden. Et par spørgsmål, I har spurgt mig om, som jeg lige vil forklare jer her. Nu tænker jeg, at jeg vil se noget på min computer. Jeg ved ikke, hvad jeg vil finde på, men nu må vi se. Og så vil jeg hygge mig med det. Og så ses vi til senere opdatering. Og klokken er 18:40. Ja, okay, jeg er så ikke skrevet til min kæreste siden klokken 12. Ups. Hey, skat. Hvad så? Hvordan går det? Igen, jeg er ordblind, så det er derfor, jeg indtaler min besked på den måde. Det er også derfor, jeg har svært ved at læse nogle af jeres kommentarer. Men jeg svarer så godt på dem, som jeg kan, og så godt jeg forstår dem. Nu vil jeg også bare lige tjekke en masse andet, så det var i hvert fald lige hurtigt det, jeg ville. Hej venner. Velkommen tilbage. I dag er det den 3. januar, og klokken den er 15:26. Jeg starter i dag lidt sent, fordi at jeg vågnede op i morges, uden at blive vækket af min medbeboer, der plejer at vække hele huset. Så jeg var rigtig glad her til morgen. Jeg har startet dagen, faktisk ville jeg have startet bloggen tidligere. Men da jeg lavede min smoothie, begyndte jeg egentlig bare at lægge mig op og slappe af, og inden jeg nu så mig om, skulle jeg på arbejde. Og igen, det er jo dårligt vejr. Jeg ved ikke, hvordan, om I, hvor end I er, om der ligger sne ved jer, eller om I har vand ved jer. Hele min afdeling er der ikke sket noget med, andet end vi har vand ude i vores have. Men nogle af vores afdelinger har ingen strøm, og nogle af værkstederne, kontorer og sådan noget, der har de fået vand ind. Og nede i den landbrugshal, vi er i, den, der hvor jeg var tidligere i dag, får vi vand ind ved loftet, så det kører bare rigtig godt hernede. Så lige nu tager jeg mig en kop te med
og tager mig en pause, imens at jeg ser noget på Disney. Jeg ser Violetta. Jeg har aldrig helt set alle sæsoner. Og så senere håber jeg lidt, at jeg kan få taget mig sammen til det bad, jeg ikke fik taget i går, da jeg var rigtig træt. Og så tænker jeg, ved jeg faktisk ikke, hvad der ellers kommer til at ske. Jeg ved godt, at jeg laver mange opdateringer fra sengen, og der kan ske noget yderligere i den her, i det starten af den her blog. Jeg håber i hvert fald, at det kommer til at ændre sig i dag, men nu må vi se. Jeg aner ikke, hvor mange gange i dag, jeg blogger over, laver blogs over. Men må ikke, at jeg nok skal få sig sat sammen til en video, I vil hygge jer med at se. Men det vil jeg egentlig bare lige sidde og gøre. Og så lige snakke lidt med kæresten. Det gjorde jeg også i går, imens jeg sendte live hjemme på TikTok. Så det er egentlig planen for dagen indtil videre. Og så må vi se, hvad ellers resten af dagen den bringer. Jeg har lige sat noget mere vasketøj over. Jeg har ikke vasket i dag, men min kære nabo har jeg fået lov til at låne en vaskemaskine af. Da jeg var nede i den hal nede på landbrug tidligere og skulle sortere ud i gamle glasflasker og gamle metal med gamle maddåser. Der var nogen, der var mugne, der var nogen af dem, det stank stadig af mikral, og nogen af dem var ikke rent skyllet, så det er rigtig dejligt. Det har jeg stået med, så hele mit tøj, det stank af makrel og tun og gammel mad. Så, men hvad man ikke skal gøre. Så ja, men det tænker jeg egentlig lige, jeg vil slappe af med at gøre. Og nøj, hvor det vær. Men jeg tænker lige, at vender jer om, og så kan I se vejret hernede. Jeg ved ikke, hvor godt I kan fornemme vejret. Jeg ved ikke, om I kan fornemme, der sådan ligger vandpytter herovre ved hegnet. Og hernede ligger der også vand. Der ligger sådan en vandpøler overalt. Altså jeg tror, hvis jeg zoomer ind, så kan I se, der ligger noget her. At der ligger en vandpøl her. Jeg ved ikke, hvor godt I kan fornemme det. Men der ligger i hvert fald vand, så hele vores græsplæne er vandet. Jeg tænker lige, at jeg vil skrive til Jesper og høre, hvordan han har det. Ja. Jeg har ikke snakket. Hvad? Det er også bad, nej. Nå, jeg har ikke snakket med min kammerat, siden han sådan... Jo, juleaften, hvor vi lige ønsker hinanden et godt nytår. Juleaften. Men ellers har jeg ikke snakket med ham siden. Og hvordan er vejret hos jer? Så må vi se. Han svarer nok, når han kan have mulighed for at se den. Men det er godt, du altid kan gøre mig i godt humør, skat. Ja, da. Jeg er også glad for, at jeg har det her. Ja. Du er altid min klippe, du er altid min tryghed.
Og det bliver meget nemmere, når vi flytter sammen. Men det bliver svært de dage, fordi indtil at jeg faktisk, når vi flytter sammen, så kommer du til at stoppe før mig. Og så er jeg jo hjemme alene, indtil du får fri. Nemmere, når vi flytter sammen. Det vil jeg ikke sådan rigtig sige, fordi lige fra day one til lang tid, i et stykke tid, hver gang, når jeg ser dig, laver du den der. Ja. Hej venner. Jeg ved godt, I ikke så godt kan se mig, men ikke vi går der. Men jeg vil sidde og slappe af med noget. Nu har Mia Friis lavet en ny video, hvor hun siger, hvad hun har fået julegaver i år. Og det har jeg så til mig at se. Jeg er ked af det, hvis jeg ligner en, der faktisk totalt lige har grædt. Det har jeg også. Der sker rigtig meget ting i mit liv nu, som gør, at jeg bliver meget ved. Bliver meget ked af det lige pludselig. Så ja, men det vil jeg i hvert fald slappe af med. Så hvis jeg ikke opdaterer jer mere i morgen, eller ikke opdaterer mere i dag, så ved I i hvert fald, hvorfor jeg er meget ked af det for tiden. Så det er derfor. Rigtig fed start på det nye år. Og vi er præcis lige kun 3. januar, og jeg er død ked af det. Rigtig fedt, ikke? Så det tænker jeg, vil hygge mig med. Hej venner. Jeg ved ikke, om I kan fornemme det, at jeg kom endelig i mit lang og længe ventet bad. Nu er klokken 23.38, og nu tænker jeg, at jeg vil hoppe i seng.